Goddag og velkommen til endnu en omgang Hammerslag. I dag står vi i Midtjylland, Horsens, AC Horsens, 60-stjernet, alt hvad Horsens er kendt for. Vi skal ind og se på den her dejlige parcelhusvilla, som er super fin. Så lad os prøve at snakke med væleren. Jeg kan forstå, det er dig, der har solgt det her pragteksemplar af en parcelhusvilla, vi har ved at gøre her. Hvis man da må kalde det. Det må man helst ikke, fordi det skulle egentlig bare et hus. Nå. Og det har taget på lang tid at sælge. Hvor lang tid har det taget at sælge? Jamen 35 år, opført i 1975, så du er den første køber, der er kommet den her gang. Hvad er skalaen på det her? Jamen altså, hvad er det højeste? Ja, 10, hvis man... Så er det... Jamen så er det nok en lille. Ralf! Ja, kom herned! Kom nu bare, for fanden. Nej, væk! Prøv, vi er faktisk i gang med at optage noget. Gå nu væk! Der er så sket det, at vi mangler en deltager, så du kan godt være med. Du er på hold med Nana her. Dag! Som ejendomsmægler. Hej. Men altså, jeg har jo solgt huset, ikke sådan en lille sådan. Jo, men det skal du ikke tænke på. Okay. Det er Ralf, som... Skal du være Nana? Ralf. Jeg har solgt huset. Dejligt. Ja, men lad os komme ind for at se, hvordan den her lille østjyske perle ser ud. Det er spændende. Ja, så døren har det med at binde lidt sådan. Ja. Står det nævnt i nogle tilsynsrapport, eller? Nej, det er bare en K1'er, det her. Det skal I sgu ikke til. Eller smart, som en dør. Ja. Så jeg kommer lige et øjeblik, ikke også? Ja. Kom ind. Tak. Ja, det var lige en lidt alternativ. Jeg kan lige tænde lyset her engang. Ja. Det være man kan. Ja, der er ikke bare lys. Tak skal du have. Ja. Kom ind. Ja, også kameraholdet. Ja. Det er så en træn. Den er fin. Ja. Som I kan se, så er det er ægte mur. Ja, Køberen har insisteret på, at der skulle være vægge omkring rummene. Som er skidesmart. Ja. Og døre, altså som I kan se, så kom ind ad døren herovre. Den har vi lige set. Den har køber fået sat i, sådan der ikke er gennemtræk i hele huset. Og det er alligevel, det er lækkert detalje, synes jeg. Herinde, der er nogle værelser, dem skal vi ikke se på. Ja, svarar det på då? Ja, det er det. Billeder. Ja. Det er autentiske billeder. Jo, det er ægte glas. Ja, det er ægte glas. Herude, der er toilettet. Ja. Det er et fint toilet. Du kan lige komme ind og se, hvis du bare bliver ret. Det er et fint... Hallo? Sker der? Jamen, var det i dag? Ja, det var i dag, vi skulle komme i dag. Det er torsdag i dag. Men det skulle bare lidt en transsituation, du sætter mig i. Altså. Ja, jeg synes ikke, det er okay. Nej, det kan jeg også. Altså, jeg ringer sgu til nogen for det her, eller? Ja. Herude har vi køkkenet. Der er ovn. Ja. Og det er noget... Den er med i pris, eller hvordan? Ja, det er den. Den er med. Det er mærket. Ja, det er... Kan du... Ja. Så det kan man simpelthen... Køber har regnet ud, at der kan være 2,5 kilo derinde. Så kan vi også lige komme. Der roder lidt meget lige for tiden. Det er noget med nogle flyttetasker og noget med, de har noget børnefødselsdag og sådan noget. Så altså, det er ikke noget, vi går så meget op i. Nej. Men altså lige nu så... Man kan det lempe også i. Ja. Det er detalje. Det er til børn. Det er helt sikkert noget, der trækker op. Børnene har ikke fået husnøgle endnu. Nej. Så derfor må de ligesom prøve det er smart. Det er en god måde ligesom at skabe ansvar. Det er godt nok et lidt lille køkken, synes jeg. Det er sådan lidt trængt herinde måske. Ja, det er så ikke et køkken, det er så bryggerset det her. Batterier her, som køber har en hobby, er at kaste batterier ud i søer og sådan. Ja, jeg kender dem godt. Det gør. I söder? Ja. Och dina turen? Ja. Var det färghåret? Det kan jag inte arbeta med. Det er også let at åbne. Ja. Sådan der. Ja. Der er ting og sager deroppe. Herinde der har vi et lille kontor, kan man sige, afsides. Ja, du skal ikke banke på, det er dyrefisk. Nå, så man må simpelthen gerne have dyr i det her? Ja, der er også en sofa, hvis man er til den slags. Der er et klaver herovre. Smukt. Ja. Hvis man er Hvis man er tonedøv. Ja, det stemmer ikke. Ja, du følger bare trop, så... undskyld, Kenny, jeg skulle kede. Herinde, det er købers idé. Ja, det er blå. At, det er meget brå, kan man sige. Med små skilte. Altså værelset, det er... Ej, nu stopper jeg kraftedeme. Det skal vi ikke se. Fy for fan. Ja, det er lad os komme ind til soveværelset. Ja.
håndtag. Vi er spændte. Smart i døren. Ja. Herinde, der har vi det masterbed. Ja, lige et øjeblik. Så... Ja, det skal... Ja, det er så naboen. Ja. Han er lidt småpædofil, men altså... Jeg synes, jeg kan... Ja, det er toilettet herude, så... skulle tænke sig, du bare lige vil... Det er bare fordi, vi er i gang med at optage. Så hvis du bare lige... Jamen, altså... 2 minutter, så går vi. 2 minutter? Ja. Det er pisse væk, det er en pisse. Ja, det er fint nok. Nu slår vi bare. Det er sten. Det er ægte sten. Det er ægte sten, det er det sgu. Og hvilken slags? Sten. Det må... Nu det er sten? Ja. Det må være noget beton, vi er ude i her, måske. Ja. Ja, Det kan nemt være med den grålige... Ja, dansk. Men den hører simpelthen med, eller? Nej. Gud, nej. Den hører ikke med. Den køber eller sælger kommer... Jeg har hørt en fugl synge om, at den her, den følger med. Den røde der. Ja, den røde følger med. Men sælger kommer her, jeg tror det er i morgen, og henter flagstangen. Ja. Jamen, det er nemlig godt. Jeg har lige været ude og lytte. Ja, det er... Jeg tror, vi ender i en pris på omkring 1.555.000 en halv. Der er sagt nu en. Nej. Altså, det er meget For mere. højt, for lavt. Alt for lavt. Altså, der er tagrender, og der er... Ja, man kan sige, det er jo dig, der har solgt huset, så... Det er det. Ja. Så, Altså- jamen, så vil jeg lade dig, så får du lov til den her gang. Jamen, så siger Holdøst 3.555.050 øre. Det siger vi. Det er vores bud. Godt. 3.555.000 og en halv øre. Lad os se, hvad Holvest siger. Der er sten. Väldigt bra. Vad var det? Ja, det er svensk, så det burde du jo forstå. Ja. Det burde... Ja, det er bud. Holvest. 1.555.000 euro. Jamen, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad du siger. Jeg må bruge... Kan jeg få et bud? Ja, der bliver jeg nødt til at skal igennem her. 1.555.000. Holvest byder 1.555.000. Lad os se, hvad huset er solgt for. Holdøsts bud. 3.555.000 og en halv krone. Yes. Holdvests bud. 1.555.000 kroner. Ja. Huset, det er udbudt til 3.555.000 kroner. Yes! Men. Det er solgt for 1.555.000. Var det... För det... Så Det er bra! så hold Vest, de er 0 kroner fra. Hold Øst, de er 2 millioner og en halv krone fra. Så I har vundet, Hold Vest. Ja, jeg henter lige jeres præmie. Så kan ni lave det. Det är fucking dansk. Det är inte dig. Inte dig. Nej. Ja, vad är det? Det er en trailer. Oj, så det är det inte väl? Nej, der er en trailer til deling som præmie for Hammerslag. Ja. Så Men det det var Hammerslag. Rigtig mange tak for i dag. God aften og farvel. I må hygge jer.